Jeg flyver rundt og leger Peter Pan. Vintertid starter natten midt på dagen. Passer du ikke på, så bliver du etterpan. Fald i søvn i ålderen, vågnet op tæt på Skagen. Min diæt består af helvede, sild og himmelvand. Men det er bare sådan ligger land. En eller anden bliver sikkert sur over et eller andet. Men det er stadig ikke nogen ring i sang. Det er Aalborg, en Aalborg ting, så sæt i gang. Hey, yeah. Ja, goddag. I dag er vi taget ud på noget, der hedder Karlskogavej ude i Aalborg SV, hvor vi er blevet inviteret af cheerleadergruppen Iconic. Og grunden til, at de har inviteret os, det er fordi, at de skal til en turnering her snart nede i Randers, og vi har fået lov til at filme deres generalprøve. Vi prøver lige at gå ind og se, om vi kan finde nogen at interviewe, og prøve lige at høre lidt om, hvad det er for en sport, det her cheerleading, og hvordan man måske kan komme herud og være en del af det her fantastiske sted ude på Karlskogavej. Vi ses. Godt, Cecilie. Tak, fordi vi må komme i dag. Prøv lige at fortælle lidt om, hvad Iconic er for en, hvad kan man sige, forening? Eller en cheerleader-gruppe, eller hvad kalder vi det? Yes. Jamen, Iconic Cheerleaders er en klub, der blev stiftet for lidt over et år siden. En sæson, som vi kalder det i cheerleading. Som er vokset rigtig meget. Det startede med at være et hold. Nu har vi fire hold et år efter. Og det er egentlig et sted, hvor en masse piger og drenge kommer og dyrker cheerleading, fordi de altså elsker sport, men også elsker de venskaber og det fællesskab, det giver at være her. Out!
Personligt, så jeg kender måske kun cheerleading fra sådan noget amerikansk fodbold, eller jeg har været ude på Aalborg Stadion og se et eller andet tidligere. Men der var jo virkelig mange forskellige sportsgrene blandet ind i den her sport, eller hvad vi skal kalde det. Hvad hedder det? Prøv at sætte ord på, hvad er det, man blander i den her sportsgren? Yes. Altså, det er jo en sport, hvor man blander det, vi kalder kast, hvor vi kaster rundt med hinanden. Gymnastik, hvor vi laver spring hen over gulvet, men også dans, hvor vi ligesom har det, vi kalder motions inden for cheerleadingsverden. Og så kombinerer vi egentlig det hele og sammensætter en rutine, som vi kalder det. Og cheerleading er typisk nok kendt for dem, der ikke kender til sporten, til en sport, hvor vi hepper på forskellige andre sportshold, fodboldklubber, hvad det end kunne være. Men det er ikke rigtig tilfældet her i Danmark og andre lande. Det er konkurrence-cheerleading, vi dyrker. Okay. Så vi konkurrerer mod andre hold, både i Danmark, men også i Norden og i resten af verden. Kunne det være, nu er jeg ude og filme rigtig meget fodbold her i Aalborg, kunne man forestille sig, at I kunne komme ud og så lave en forestilling for en kamp en eller anden gang? Det kunne man sagtens, men det bliver ikke på helt almindelig vis, som man vil kende det fra amerikansk, altså fodbold og sådan noget. Det er ikke sådan, vi står på sidelinjen og hepper på dem på samme måde. Men så er det måske halvlejen eller noget, vi går ind og laver en rutine, vi så har arbejdet på.
Godt. Noget af det, jeg lagde mærke til, nu har jeg lige set jeres forestilling her. Der er bare en enorm gejst, og det virker som om, at der er et kæmpestort fællesskab blandt de her piger her. Altså, er det rigtigt forstået, at det er sandheden, det er sådan, det er? Det er helt korrekt. Ikke kun et fællesskab på holdene, det er rigtig stærkt, men også på tværs af holdene, på tværs af aldersgrupper, fordi det er en sport, der simpelthen bare samler alle aldersgrupper og køn. Og så skal I jo så afsted. Er det på lørdag? Ja. Næste lørdag, den 12. november. Den 12. november, så skal I afsted til en konkurrence, yes. I det vi lige har set her. Ja. Hvordan foregår det så? Det er en hel dag, eller hvad? Det er en hel dag, nogle gange også flere dage. Kommer an på, hvilken konkurrence det er. Det her det er sæsonens første konkurrence, som foregår i Randers. Vi kalder det Julekop, hvor 1300 udøvere fra hele Danmark er samlet. Og så er de inddelt i forskellige aldersgrupper og i forskellige niveauer, og så konkurrerer de mod hinanden. Og så kæmper vi selvfølgelig om første, anden, tredje pladsen og medaljer. Hvordan har man så med de andre hold? Sidder man og ser på, de var godt nok fede dem der, eller hvordan ser man på det? Det gør man selvfølgelig. Vi har generelt en ret god sådan kultur i cheerleading, hvor vi hæpper på andre hold, fordi vi jo selvfølgelig også gerne vil have hæppes på.
af de andre hold. Så, men selvfølgelig, vi er jo også konkurrenter, når vi går på gulvet, men er også cheerkammerater, når vi går af botterne. Yeah.
Hvis nu man har lyst til, og man synes, det her det er simpelthen bare, det ser for fedt ud, hvordan kan alle bare komme herud, alle piger eller drenge? Eller hvad? Alle piger og drenge kan egentlig være med til cheerleading. Det gælder landet over. Herude der har vi også alle aldersgrupper, man kan deltage, og det er bare at smide os en besked på sociale medier eller via vores hjemmeside. Ja, men jeg tror bare, jeg vil sige tusind tak, fordi jeg måtte komme i dag. Og, selv tak. Jeg glæder mig til at se jer igen. Jo, tak i lige måde. Først og fremmest, hvad er det her for et sted, vi er kommet ud til i dag? Jeg har boet her i Aalborg i mange, mange år, og jeg vidste ikke, at der lå noget, der hed Gym Aalborg herude. Hvad er det, hvor er vi henne? Hvad er det for noget, det her? Jamen, kan du så? Ja. Det er jo et helt nyt sted, som vi kalder for Gymnastikens Hus, hvor man kan lave alt muligt slags gymnastik. Helt fra baby til senior. Vi så jo, I stod og trænede med nogle unge mænd. Og det så jo voldsomt svært ud, det der, de lavede. Hvad er det? Er det gymnastik, akrobatik, eller hvad kalder man det? Det hedder idrætsgymnastik. Det er sådan en gymnastikgren, hvor der er den olympiske, måske nok den første gymnastikgren, der eksisterede. Og der alle gymnastik kommer fra den her gymnastik-slag, okay. Som hedder idrætsgymnastik i Danmark. Og det består af 6 redskaber for mand og 4 for kvinde. Og det var det, du kunne se, at der kræver rigtig meget af træning i overkroppen og nogle meget svære bevægelser, hvor man skal gøre det uden fejl, og det kræver rigtig meget træning. Er det noget af det, man også ser til OL, man ser de her discipliner? Ja, artistic gymnastics hedder det på engelsk, eller gymnastics. Det er nok den første gymnastikgren, der har været til OL. Ja. Og så alt andet kom, alt spring og trampolin. Jeg kommer derefter. Hvem er det, der kan komme og deltage i det? Det er alle. Alle piger og drenge i alle aldre. Det er voksen vigtigt for os. Ja, og voksne også. Vi er også voksenhold. Det er vigtigt for os, at man kommer her og laver det, man kan lide at lave på alle forskellige niveauer. Og så er det endnu mere vigtigt, at man hygger sig sammen i nogle sociale relationer og dejlige miljøer at være i, så man kan bare lide at være her. Jeg kan ikke lade være med at tænke lidt på alle de redskaber og hvad hedder de her modder og alle de her ting, der er her. Har det ikke været enormt dyrt at starte det herude? Jo, men vi har været gode til at spare ved at købe brugte redskaber og så renovere dem. Og så har vi jo lavet det hele selv. Vi har ikke brugt nogen entreprenører. Jeg er uddannet tømrer, og vi har gået her 8 timer hver dag, også lørdag og søndag, i et helt år og bygget det her. Hold da fast. Sammen med mig en frivillig, der kom for sammen med frivillige. Ja, og der kom en del frivillige, ja. Altså, det virker jo til, at der er en enorm opbakning nu. Jeg kan jo lige skal sige, at jeg har lige set en opvisning her af cheerleaderne. Men det virker jo til, at der er en kæmpe opbakning omkring det, I laver ud. Hvorfor er det her så populært, kan man sige? Jeg ved det faktisk ikke, men jeg tror bare, det er den indgang til gymnastikken og glæden, som vi har. Og der skal være frit lejde. Man skal få lov til at gøre det, man brænder for her. Og så er det vores opgave som leder at feje foran det, som man gerne vil her. Og så må man sige også, at de unge, de ser bare ud til at have det enormt sjovt. Altså, det virker til, at der er meget frihed her. Mm. Altså, i forhold til,
det er, hvis man har gået til kampsport, så ved man, det er meget stringent eller et eller andet. Ja. Altså, men det virker til, det er frit folk, de leger nærmest her. Altså, hvad, er det, er det en altså, jo, man leger med sin krop, når man laver på en måde. Man hopper rundt og snører kolber i luften og alt sådan nogle ting, som er rigtig sjovt. Lige meget, hvor gammel man er, ikke også? Ja. Det er jo stadig sjovt at en som mig eller et barn på 3 år, der har lige lært at slå en kolbert. Ja, ikke? Ja. Jamen, tusind tak, fordi jeg lige måtte snakke lidt mere. Selv tak. Der altid sover, hvor makkeren havde det slåeren, men det var sjovere ind i ålderen, så vi blæste ud til Torben ud i fjordbyen efter den brede. 5 drenger, der trænger, men allerede helt steineren ind i den slæde. Den tørre til 40, det er det, han handler med. Han sad og sejlede, så vi neglede os hans planter med. Så kunne der blæses op i en jeepbike, jeg mødte på mans forældres garage. Og jeg hørte, at i dag tager klejderen piller og sprut, fordi de ellers får pres. Der tjummeren, der...